Godmorgen. Kan du sige godmorgen? Godmorgen. Godmorgen, og velkommen tilbage på kanalen. Det er mandag morgen, og nu er hun vågnet klokken 20:06 og har vækket sin mor mange gange i nat. Så vi har været tidligt oppe, og så faldt jeg i søvn igen. Og så falder jeg i søvn på sofaen. Og beklager den her totalt lækre opsætning her. Jeg har boet på badeværelset sammen med A for at blive klar til dagen. Tanken var egentlig, at jeg ville have gjort mig klar, imens hun sov. Og jeg havde egentlig også sat en alarm, så jeg bare lige skulle blunde i et kvarter. Men den overhørte jeg. Ja, så det er jo super. Men i dag, der har vi planer i går af. Fordi at i dag, der skal vi til et event i Viby. Der skal vi være kl. 11, og klokken er nu 9, tror jeg. Ja, åbnet over 9. Så jeg skal lige være klar og pakke pusletasken. Og så tror jeg faktisk, vi vil køre afsted, sådan så at vi er der i god tid. Og jeg måske kan nå at putte af, når vi kommer frem. Vi vil lige se, i og med, at hun nu har sovet en okay lur. Og hun lige har nogle vågentimer nu, så tænker jeg måske, det passer meget fint. Så det krydser jeg fingre for. Ja. Men nu vil jeg i hvert fald få gjort mig færdig. Jeg skal lige have lagt noget makeup og skiftet ud af mit nattøj og have fikset mit hår. Nu har jeg faktisk lidt travlt. Det tog lige lidt længere tid at give af mad og skifte to bleer. Så nu fik jeg lidt stress. Jeg havde egentlig tænkt, at jeg ville køre sådan om 5 minutter. Så havde jeg sådan en buffer på 20, så jeg havde sådan lagt dem ind i mit hoved, det jeg begyndte på. Fordi jeg godt ved, at sådan... Jeg ved aldrig med en baby. Så jeg prøver altså at lægge sådan en buffer på 20 minutter i mit hoved og sige, at der er et eller andet tidspunkt et sted, hvor man ved, at okay, jeg kan godt vente, hvis der er et eller andet, der sådan er virkelig demanding. Og det er der med en baby. Men hun har fået mad, og hun spiste en ordentlig portion. Det lyder mega nice. Når jeg siger en ordentlig portion, så er det en god flaske. Og så fik vi skiftet blære, og hun var så træt, så hun har faldet i søvn. Sådan her. Så det var super fint. Bortset fra, at jeg ville godt have ønsket, at hun gjorde det i bilen, sådan så jeg ikke skal flytte hende i en autostol, men pyt nu med det. Det går nok. Hun er, hvis hun er rigtig træt, fin til at blive flyttet rundt, så det er fint nok. Og jeg har lagt den her buffer ind, fordi så tænker jeg, så kunne jeg nu få hende til at sove, når vi kom frem, hvis det var. Men nu sover hun. Så spørgsmålet om hun sover, når vi kommer frem. Måske er det her bare de der 45 minutters lure. Måske er det den lange, der kommer nu. You never really know. Men det er fint nok, hun sover nu, fordi så kan jeg lige hurtigt skynde mig og få lagt mig op. Og så skal jeg lige hurtigt have pakket pusletasken med. Ja, når man har et flaskebørn, så skal du både have pakket vand og pulver og alle de her ting. Så det skal du have gjort, og et nyt sæt tøj og blære og alt det der. Jeg har ikke lige sådan tjekket på pusletasken, faktisk. Jeg er up to date. Jeg prøver hele tiden at gøre det, men altså, jeg bruger den også om natten, fordi vi har to etager, så... Ja, så det skal jeg lige have noget, og jeg var også lige gang med at rense flaske, jeg nåede lige at sætte den over, lige før jeg filmede. Og så skal jeg lige flytte ind til autostoppet bil, fordi altså jeg er ikke sådan super glad for at køre bil, så hun sidder foran, og det bare er mig og hende. Jeg gider ikke køre for morpolitiet, så er det sagt, det er den nemmeste løsning for os. Airbag er slået fra, alt det der, vi har taget vores forholdsregler. Så, whatever works er min tilgang, og det her works, så that's why. Så det skal jeg nå. Makeup, pusletask og ryk autostolen. Og så er vi klar til at køre, og det har jeg 17 minutter til. Max, gerne mindre. Så nu vil jeg lige slukke kameraet og skynde mig at blive færdig, og så ses vi ud i bilen. Så kom vi i bilen af, så var stadigvæk det lykkedes at flytte hende. Jeg håber, hun tog hele vejen. Og ja, jeg er lige lidt forsinket. Det vil sige, at den siger, at vi er der præcis kl. 11, så det er perfekt. Og man ikke det går. Jeg tror, de fleste forstår. Eller jeg ved, de fleste forstår, men baby bliver nogle gange lidt stressende. Jeg skal virkelig blive bedre til ikke at falde i søvn på sofaen. Men pyt, vi når det nok. Jeg er... Nu kører vi. Det var det, jeg vil sige. Nu er vi færdige til event. Det var lige herinde. Jeg ville så gerne have filmet derinde, men jeg har haft en lille ked af det af på armen. Eller ikke ked af det, men sådan et lille hængetræ på armen. Det meste af dagen tog lige 25 minutter og slur. Det var det. Så hun har hængt på min arm, og vi har spist imens, og prøvet at være social og filme. Det bliver sådan lidt kaotisk, så jeg nåede desværre ikke at filme. Men vi fik rigtig lækker mad. Jeg tog lige et par enkelte billeder. Shit, det er så lidt kaos, når man lige har en bips også. Og så
Jeg har fået en kæmpe goodie bag med. Og den tænker jeg nok, jeg skal vise jer, når vi lige kommer hjem. Hun er sat i bilen, hun sidder bare lige og kigger lidt. Og nu vil jeg skynde mig at få pakket barnevognen i bilen. Og så skal jeg lige hurtigt vurdere, om hvor glad og ked af det hun er. Og så tror jeg måske, vi kører børneloppen, ellers så kan vi bare hjem. Det ser vi lige selv. Så nu vil jeg lige få pakket det her monstrum i bilen. Vi er hjemme igen. Det blev til nogle børneloppen. Jeg kunne godt mærke på Althea, at hun havde brug for at komme hjem. Hun var træt og var lidt pylret og var lidt ked af det. Så det var lige den rigtige beslutning at tage hjem. Nu ligger hun lige i slyngevuggen. Hun faldt faktisk i søvn på vej med bilen. Men vågnede så lige der kørte ind i kørslen, så det var super. Men nu har jeg prøvet at lægge hende i slyngevuggen for at se, om hun ikke kan sove lidt videre. Og under alle omstændigheder, så får hun i hvert fald lige lidt ro. Så det tænker jeg også rigtig godt til hende. Der havde mange indtryk og sådan noget, når man er sådan en lille en, og man er afsted, der var mange mennesker. Og et nyt sted og sådan noget. Så der sker meget. Det er lige kører bare rundt. Det er altså en lille uro, der lige spiller lidt musik. Men vi er hjemme, og det var som sagt mega hyggeligt. Jeg kendte ikke så mange, udover at jeg havde set dem på Instagram. Så ellers så kendte jeg ikke rigtig sådan nogen. Jeg begår mig ikke så meget i influencerverdenen. Fordi jeg jo ikke gør det på fuld tid, tror jeg. Men det var super hyggeligt, at jeg mødte den der også, en af bor her i Silkeborg, så vi snakkede måske at trille en tur en dag eller eller andet, så det var super nice. Men det handlede om i dag, var egentlig, nu skal jeg nok lige se reklame, men det er Babyakademiet, som i morgen lancerer sådan deres nye portal med en håndbog til moren og faren, sådan en håndbog 101, til når du kommer hjem fra sygehuset, de der ting, hvor man tænker, nu har jeg fået lille babs, og hvorfor følger der ikke en voksen med til at fortælle mig, hvordan jeg skal gøre. Sådan noget snakker de om derinde, og også om amning og en hel masse andet. Sådan noget, som jeg tænker havde været ret for mig i starten i forhold til amning, selvom man ikke føler, man har så meget tid til at overskue det. Så tænker jeg i hvert fald, at det er rigtig godt til nybagte mødre, og også når man er gravid og sådan skal til at have børn. Jeg tænker i hvert fald, at jeg skal lige ind og lure derinde. Men det er altså bare for babyakademiet. Det koster ikke noget, det er gratis, så man kan bare gå ind og melde sig til. Og man får også mails, sådan, afhængig af hvor gammel baby er. Og også inden sådan, nu er baby 9 uger, så sker der det her eller sådan noget. Jeg får dem faktisk allerede. Det er ret nice, så kan man sådan følge med i ens barns udvikling. Hvis man for eksempel som mig ikke er sådan super informeret omkring, sådan, når hun bliver 14 uger, hvad sker der så? Jeg er nok sådan en, der tager det meget, som det kommer, men hvis man nu gerne vil følge lidt med, så, så er babyakademiet sindssygt gode til at, at ligesom informere en, at nu er det det her, der sker og sådan noget. Ja, så nok om det. Du kan hoppe ind og tjekke det ud, hvis du har lyst. Jeg synes i hvert fald, at det ser rigtig spændende ud, så jeg skal i hvert fald selv ind og tjekke det ud. Nu lavede jeg jo lige, at jeg vil pakke den her ud med jer. Vi fik, for det er jo faktisk til Althea meget det her. Men vi fik en kæmpe goodie bag. Og den tænkte jeg altså lige, vi skulle åbne. Jeg skifter lige position, for jeg skal lige have et andet sted hen, tror jeg. Ny position. Det er lidt nemmere, så har jeg lidt bord. Men som sagt, kæmpe goodie bag. Så det første, det er en maternity bra. Fra Carry Well. Det kunne jeg godt have brugt. Og så er der også maternity og hospital panties. Nej, jeg skulle også godt have brugt. Her. Hvad er det her? Nå! Armindlæg! Nu er jeg ikke, men jeg gemmer det her til, når vi måske skal have nummer to en gang. Så er der også nogle små vinkelposer. Og så er der sutter fra Frick. Det er godt nok i silikone. Jeg bruger latex, men hun bruger Frick og bips. Vi bruger begge dele. Men jeg ved ikke, måske hun kan bruge dem. Så er der Stacking Cups fra Mushi. Så er der også denne her tifa. Det er jo meget smart. Det var nok ikke alt for længe end af, hun får til at godt, for nu kun er lige knap 3 måneder, men man ved aldrig, når det kommer. Så er der lidt fra Sense, som er en conditioner shampoo. Lækkert. Så er der de er fede, dem her. Fra Hoka, den her Freeze and Feed Minicom. Det er, hvor du sådan en Den har jeg set, vi havde nemlig snakket med sundhedsplejersker, hvis vi skulle have fat i nogen, så når hun bliver 4 måneder, fordi så kan man proppe et eller andet lækker i, og så kan man ligesom få smagen, f.eks. jordbær eller et eller andet. Og så er der også nogle produkter fra Mushi, en baby body lotion, en shampoo body wash, og en baby oil,
og en babyborn. Og så er der faktisk også en rabatkode, som man kan få rabat på. Okay. Hold da op. Det må være en af de største goodiebags, jeg har fået til dato. Nå, der er virkelig mange lækre sager her i. Ting, som jeg faktisk virkelig tror, jeg får brugt. Der er selvfølgelig nogle ting sådan til, hvis jeg er ammet. I don't. Eller det er jeg gravid, men pyt nu med det. Og så vil jeg faktisk sige, at jeg fik også lige snakket med jordmor Camilla, tror jeg hun hed. Som er en del af babyakademiet omkring det her med A's mave og lidt om det her med amning. For vi har haft lidt af en historie. Eller vi har været igennem nogle hårde måneder. Nu tror jeg, skal have mange kop kaffe. Fordi at, ikke fordi hun sov sådan super godt i nat. Og ja, jeg har heller ikke sovet super godt, så jeg trænger lidt til energi. Men nu vil jeg lige gøre en ihærdig indsats på at få hende til at sove. For jeg tror ikke, hun sover. Skulle du ikke sove? Hej. Havde vi ikke en aftale om, du skulle sove? Hvad? Var det ikke lige noget for dig? Nej. Okay. Wish me luck, siger jeg bare. Klokken er blevet 8, og jeg er træt med... Træt på. Holy moly. Sikkert eftermiddag. Det har bare været sådan en ægte ulvetime, føler jeg. Jeppe er træt. Jeg er træt. Altså, jeg vil ikke sove, men er herre træt. Nu er det endelig lykkedes mig at få hende til at sove. Så hun har sådan ligget og blundet on and off i 45 minutter. Men nu er det endelig lykkedes mig at få hende til at sove. Så nu vil jeg simpelthen også... Kapitulere. Det var hårdere for mig, end jeg lige havde regnet med at skulle være social til et event, hvor jeg ikke sådan kender folk, samtidig med at jeg også skulle være mor for alt til jer. Det er jo ikke fordi, at jeg er ekspert i at være mor endnu, eller håndtere alle de ting, der kommer. Jeg gør selvfølgelig bare mit bedste, men det tager på kræfterne, når man så skal være social samtidig med nogen, man ikke kender, og prøve at mingle. Det jeg har jeg lige regnet med. Jeg vil bare sige godnat, og så ses vi igen i morgen. Godmorgen. Så blev det tirsdag, og vi er oppe. Jeg har lige været i bad, imens Althea er blevet passet af lamaen og giraffen. Ikke hej? Hej. Hej. Det klarer du så flot, ikke? Ja, det er godt, vi har dem. Vi skal nemlig i en mødergruppe i dag, og jeg trænger simpelthen sådan til et bad. Så de dage, hvor jeg ikke kan nå det, sådan, fordi altid jeg forsover sin nu lidt senere, der prøver vi lige, hvor hun er vågen. Og det går så fint, så ligger hun bare lige der, og så har jeg bare ja, ikke bruseforhænget helt for, så jeg lige kan holde øje med hende, eller gå ud og give en sut, eller snakke lidt med hende undervejs. Natten har været lidt hård, synes jeg. Men jeg gik jo tidligt i seng i går, og det er jeg virkelig glad for i dag, fordi at selvom det tog mig lidt tid at falde i søvn, så var altid jeg vågen. Hvad? 3 gange i nat, og jeg gav hende også lige med, da vi gik i seng, imens hun sov. Og jeg ved ikke, hvorfor hun er begyndt at vågne så mange gange, men det er hun simpelthen. Nu vil jeg skynde mig og lige få noget tøj på, så tror jeg ikke altid, at jeg gider at ligge der mere. Vi er på sådan et 20 minutter og en lille halv time, at hun sådan gider og kan overskue selv, så skal der ske noget andet. Så det passer mig lige. Den tager jeg lige en gang imellem til lige enten at få et bad, eller lige få ordnet vasketøj eller et eller andet. Så man lige kan ligge og hygge sig lidt her. Det er faktisk også ret sundt for børnene. At ligge alene og lege. Du og jeg har også brug for at koble fra en gang imellem, og det har de også. Så det prøver at fortælle mig selv, selvom jeg godt sådan specielt i starten synes, det var lidt hårdt, der med sådan bare skulle ligge hende fra mig. Men nu... Hvad tror nu bliver jeg fået tøj på, og så skal vi... så går vi lige ned, når jeg går af. Ja, så skal vi lige aktivere lidt på en anden måde, inden du skal have... Din fest, det er lur. Vi er kommet hjem fra mødergruppe. Nu sidder vi i bilen, og nu bliver faktisk til at trille til Herning. Vi måtte som sagt lige gå lidt før fra mødergruppe. Det plejer at være sådan tit 4 timer, men det kunne vi ikke lige nå i dag, fordi vi som sagt skal til Herning. Så det begyndte seriøst at regne, ligesom vi kom hjem. Jeg tog barnevognen derover, og så også hjem igen, fordi der var faktisk ikke så langt. Og så er det begyndt at øse ned nu. Så hvilket held. Og eventuelt herovre, hun sov hele vejen hjem, så hun er lige vågen. Men når ikke hun får dig søvn på vejen, det plejer hun. Så let's go. Hej. Jeg glemte at tage mit kamera med ind.
i børneloppen. Nogle gange så bliver det bare lidt kaos, der er altså ikke lige helt rutineret endnu. Så det regnede lidt, og jeg skulle af i bæreselen, og vupti-vupti, så glemte jeg kameraet herude. Men hun blev sulten, så vi, efter vi lige havde fået shoppet lidt, uha, er du træt? Hold da op, gennem lille lille til os andre. Så ja, så hun skulle lige have noget mad. Hun faldt lige søvn derinde i bæreselen, ikke? Og så vågnede hun på sulten. Så nu hun spiser, så nu vil vi trille hjem af, ikke? Ja, yeah. Hej. Vi er hjemme. A er kommet i nattøjet. Hej. Og vi har selvfølgelig været hjemme lidt. Hun har også noget for en lur, for noget mad og så videre. Men nu har jeg lige prøvet det her nattøj. Nu skal hun lige have sin mælkesyrevagtager. Og så tror jeg også snart, at hun skal puttes, og vi skal have noget aftensmad. Klokken er blevet 7 nu. Og så skal jeg selvfølgelig nok lige vise jer, hvad vi endte med at købe i børneloppen. Senere, når Altea lige er puttet. Jeg hopper lige ind her. Et klip fra nogle dage senere. Vi skal lige hurtigt kigge på, hvad det var, som vi fik købt i børneloppen i Herning. Jeg kan ikke huske, om jeg fik sagt, at børneloppen lige er åbnet nærmest i Herning. Så det skulle vi selvfølgelig ind og lure på. Det er farligt, fordi nu jeg arbejder på arbejde primært i Aarhus eller Herning. Og der har været en børneloppen i Aarhus. Så den har selvfølgelig besøgt, fordi den ikke er ret tæt på Bones. Og nu er det så kommet ind i Herning, som også ligger rigtig tæt på vores kontor. Så når jeg engang skal tilbage på arbejde, så siger jeg bare, at det kan godt gå hen og blive lidt farligt. Men det er godt med børneloppen, fordi man kan finde rigtig mange gode sager. Alt det her, det er sådan noget for omkring 550 kroner. Der var rabat på ret meget af det, og jeg synes, vi har fundet nogle mega nice ting. Så jeg tager bare lige ud her. Og så går vi bare i gang med at vise. Noget af det, som jeg lidt ekstra efter, var legetøj. Fordi at man kan synes, købe sig fattig i sådan noget Lamaze legetøj, alt muligt farverigt legetøj. Og så længe bruger de det alligevel heller ikke, så jeg tænkte, eller tænkte og tænkte. Jeg er besluttet for, at jeg vil prøve, at jeg kunne finde lidt brugt også. Vi har købt noget nyt, men jeg kunne ikke se, hvorfor vi ikke lige skulle lede lidt efter lidt, der er brugt. Jeg plejer bare at vaske det. Hvis der er noget i, der siger lyd, så plejer jeg bare at pille det ud, hvis man kan. Eller så klipper vi det op og syrer det sammen eller et eller andet. Det har for eksempel fået min mormor til. Så vi har sparet en del på det her Lamaze. Men i hvert fald så det første, det er den her. Den er lidt skrækkelig, men den har rigtig mange gode farver. Og selvom jeg gerne vil være a beige mom, og ikke er vild med sådan super mange farver, så ved jeg jo godt, at det er det, der er allerbedst for ens udvikling. Så selvfølgelig skal hun have det. Så den her, jeg tror den kostede, ja, 40 kroner står der. 45. Og så var der så tilbud for noget, det ved jeg ikke, kan I huske, hvad det var for noget. Så har vi også købt denne her. Hun er begyndt at gribe ud efter ting og proppe alt i munden og sådan noget. Så den her med lyd i. Det var også en af de ting, der skulle være lyd på. Den her har også noget her. Og så siger den også noget sådan, som en hest. Ja. Ja. Og den her siger også sådan her. Ej. Tis det. Tak til hesten. Nå, så købte vi også denne her. Den var lidt dyrere, men den havde faktisk sat på hendes ønskesky. Så den har jeg så fjernet igen. Den siger også god lyd. Også godt at gribe om. Og så var der også denne her. Den har faktisk allerede haft hængt lidt op. Den har mega mange gode lyde. Jeg tror, den kostede 35 eller 30 kroner. Og så var der også de her klodser. Det er jo så ikke til nu, men til senere. Til 25 kroner. Jeg tror faktisk, der står rabat på. Så man sådan kan samle i flere forskellige farver. Ja, sådan ting er. Det var nice til senere. Så det var det legetøj, jeg fandt. Nu føler jeg også, at vi har sådan okay, alle der sådan tingeltangel-halløj-legetøj. Så fandt jeg også lidt tøj, selvfølgelig. Fordi, yes. Jeg fandt den her Sofie Snorbody. Mega sød. Kostede søs kun 23 kroner. Så den skulle vi også lige have med. Det er en størrelse 62, så det passer med nu. Og Sofie Snor er lidt småt i størrelsen, så derfor så skal jeg skynde mig at vaske den her, fordi hun bruger den nok ikke så længe. Men 23 kroner. Så kunne jeg ikke stå for det. Så fandt jeg også denne her fra Kongesløjt, som jeg synes er så nu. Så jeg er jo ikke sådan mega meget til farver, men alligevel, så kan jeg faktisk godt lide sådan noget her. Og vi har rigtig mange sådan rumpers allerede, men det er med korte ærmer. Så den her med lange ærmer, den var ret nice. Den var også lidt dyrere. Jeg tror, den kostede 100. Men det vil jeg gerne give for Kongesløjt, når der ikke, det ikke fejler noget.
Så fandt jeg også denne her. Jeg synes, det er det sødeste. Altså, jeg vil aldrig selv gå med så meget tyld, men jeg synes, det er det sødeste til babyer. Der står godt nok, det er en størrelse 62, tror jeg, eller 2-4 måneder. Jeg tror altså ikke helt alt til, at jeg kan passe det endnu. Hun har også lige en lille nips. Så jeg tror lige, der går nogle uger endnu, men jeg kan ikke stå for sådan noget. Så fandt jeg også den her. Det er bare sådan et betræk til ammepuden. Nu ammer jeg jo ikke, men vi bruger bare puden rigtig meget alligevel til sådan at ligge hende op bag med flasken, eller til, altså til når hun skal have flaske, eller til at ligge på, når hun øver mave og sådan noget. Jeg sover altså stadig med en ammepude mellem benene. Jeg ved ikke, det er bare kanonje. Og så fandt jeg også denne her body, som er i alt for stor størrelse. Det er helt op i størrelse 9-12 måneder, men til 15 kroner. Og jeg synes, den var så fin. Og så var vi sammen med min fætter og hans kone igen. Og hun sagde, at det var rigtig svært at finde noget i de større størrelser i børneloppen. Så nu har jeg besluttet mig for, at når jeg finder noget, jeg synes, det er nice i de større størrelser, så køber jeg det, fordi det kan godt være svært. Og det har jeg faktisk godt nok mærke til, at de større størrelser har godt nogle gange været svært. Der er, nu hvor vi jo også er gået op i størrelse, så ser jeg ekstra meget, at der er sindssygt meget i 56. Men jeg føler også, det er den alder, hvor de sådan, det vokser de hurtigt ud af, altid jeg jo ikke, men det er der mange, der gør. Så det giver god mening. Så vi fandt den her 15 kroner. Altså. Kup. Så det var det, vi fik købt i børneloppen til, ja, sådan noget samlet set 560 kroner, tror jeg. Så jeg synes, vi har fået en masse gode sager, nogle gode brands og en masse legetøj. Fordi at der sker med meget med hendes udvikling for tiden. Så der skal sådan noget til at aktivere hende. Vi har haft sådan en hængende på stolen, som ikke sagde noget, men bare var farver. Og den er begyndt at være for kedelig for hende nu. Så der skal lyd på. Men tilbage til videoen igen. Altea putter her. Og så er der lavet aftensmad. Du god skat. Vi skal have quesadillas med lidt grønt og nachos.